Der er faktisk lavet en undersøgelse af en organisation, der hedder Psykisk Sårbar på Sjælland. De har spurgt dem, der dropper ud af ungdomsuddannelse, hvorfor de har droppet ud. Og 90% af dem, de svarer af psykiske årsager. Og når man så ved, at angst er den mest almindelige, så er der rigtig god grund til at vide noget om, hvad er det her angst for noget. Man kan ikke se på nogen, når de har angst. Angst er på den måde en meget usynlig lidelse, fordi i og med, at vi sidder her, så mange som vi nu er, så er det hver femte. Hvis der ikke er nogen her, der har angst, så har de nogen derhjemme, der har. Alligevel, hvis man kigger rundt, så tænker man, det kan jeg da ikke se nogen, der har. Nej, for man kan ikke se på folk, at de har angst. Og det der med, hvordan man så kan finde ud af, at de har det, det er ved at vide noget om angst. Fordi det, man især kan kende angst på, det er adfærden, som vi har, når vi har angst. Det vi især gør på VUC for at vide noget om angst, det er, at vi holder de her informationsmøder eller foredrag for alle de studerende, hvor vi inviterer dem til at komme og høre, hvad er angst for noget. Og vi gør rigtig meget ud af at informere dem, inden de skal komme. Nu har jeg nemlig selv haft angst. Og arbejder jo derfor med angstbehandling. Jeg fortæller min egen historie, at jeg kender det der med at have de vildeste panikanfald og blive kørt væk fra universitetet, hvor jeg ellers arbejdede i ambulance med fuld udrykning, fordi jeg havde et panikangstanfald. Jeg kender det der med, at jeg ikke kunne gå hen på min arbejdsplads, selvom jeg godt vidste bedre, og vidste godt, der ikke var noget at være bange for. Og alligevel så fik jeg de der rædselsfulde angstanfald i min krop, og jeg kunne ikke gå derhen. I 7 måneder har jeg prøvet at sidde i min sofa, uden at kunne ret meget andet end at sidde der, og så køre op til en psykolog en gang i ugen. Jeg starter altid med, og det er for at bidrage til afstigmatisering for de her kære unge mennesker, der sidder der og er flove over, at de har angst, og de kan ikke forstå, hvorfor de har det, som de har det. Og hvad er det med mig? Er jeg ved at blive sindssyg, siden jeg ikke kan gå hen og sidde helt almindeligt blandt andre mennesker og tage den her uddannelse, som jeg så gerne vil? Så vi går meget ud af at informere om, kom nu og hør det her. Vi er mange, der har det ligesom dig. Vi kan lade dørene stå åbne. Du må gerne gå ud og ind. Du kan også stå uden for døren. Du må gerne tage noget vand med. Hvis man har angst, så er det netop sådan noget som det her. Eller gå ned og høre om angst, som man ikke kan. Og det, jeg så gør på de der møder om angst, det er at fortælle dem rigtig mange eksempler på, hvordan er det, man har det, når man har angst. Fordi mange, der har angst, de ved slet ikke, hvad det er, de har. De vil bare sige, at jeg får det dårligt. Jeg kan ikke gå derhen. De kropslige symptomer, man har, når man har angst, det er hjertebanken, at man lige pludselig, måske ved forudgående tanke, men også lige pludselig, hvis det er panikangst, man har, kan få en voldsom og helt vild hjertebanken, ultrahøj puls, blive svimmel, se pletter for øjnene, begynde at svede eller svede og fryse på skift, blive sådan en følelsesløs i ben, man tænker, ej, nu skvatter jeg om, hvis jeg ikke fjerner mig herfra, jeg kan ikke stå på mine ben, at man får kvalme, eller måske skal skynde sig meget hurtigt på toilettet. Og I kan måske forestille jer, at hvis sådan en anfald her, de pludselig kommer en dag ud af den blå luft, hvor bange man så bliver. Og at man kan blive bange for at gå derhen igen, hvor man nu engang har haft det sådan. Det er altså nogle af de fysiske symptomer. Og da de her symptomer, som er angstsymptomer, de minder rigtig meget om, hvis man er ved at få et hjerteanfald, eller en hjerneblødning, eller et ildebefindende, så er det, at man bliver så bange for den der måde at have det på, at man vil undgå at skulle derhen, hvor man har fået det sådan, som jeg siger. Da jeg selv havde angst og skulle forklare nogen, når de sagde på universitetet, mens jeg var sygemeldt, jamen Lene, kommer du ikke lige hen og få en kop kaffe, så vi kan snakke om, hvordan du har det. Så kunne jeg ikke forklare, hvorfor jeg ikke kunne køre hen og få den der kop kaffe. Det kunne jeg ikke dengang, men det kan jeg nu. Jeg var ikke bange for dem. Når man bliver spurgt, når man har angst, jamen, hvordan kan det være, at du ikke kan sidde her, vi skal bare sidde og snakke, så er man ikke bange for det menneske, man skal hen og sidde og snakke med. Jeg var ikke bange for min dejlige chef og mine gode kolleger eller universitetet. Jeg var bange for måden, jeg fik det på, når jeg ville forsøge at gå derhen.